Jeg hedder Naika, og jeg er 19 år, og det her er min veninde Emma, som er 20 år, og vi er piger, som tænder på piger. Ej, skriv lige der den anden der. Ja. Emma har en kæreste, og det har jeg ikke, men vil du godt tænke mig at have en kæreste? Ej, der er virkelig mange, der kommer på høje for tiden, hun siger det. Ej, det skal ikke bare gå ned, ja. Det skal gå ned i aften. Det skal aften lige at holde sammen. Ja. Jeg glæder mig til at danse lang tid, næsten rigtig har danset. Jeg bruger dating-appen Høge, og som kun er for piger, som enten er biseksuelle, lesbiske, panseksuelle, queer osv. Altså, jeg matcher med ret mange piger, men det sker ikke så meget mere end det. Sådan. Altså, jeg har i hvert fald ikke taget skridtet videre end... Hej, min ven! Vi hader alle mænd! Det er selvfølgelig nemmere sådan at starte en samtale med nogle fremmede og tage den videre derfra, når man er lidt fuld. Men samtidig synes jeg også, at jeg egentlig hellere vil mødes med en, når jeg ikke er fuld, hvis det skal blive til noget. Fordi jeg synes, det er en mærkelig måde at starte sådan et møde på en eller anden måde. Man er jo ikke rigtig sig selv, når man er fuld. Og så det der med, at man så, hvis man så mødes igen efterfølgende, så er man måske bare et helt andet menneske, end når man var fuld. Så jeg kan egentlig bedre lide, når jeg tager i byen, at det bare for at kysse eller skrue, end at det sådan er for at finde en kæreste. Det er ret godt at flytte, når man danser. Specielt sådan, hvis du har nogle veninder, som lige kan være sådan stand-in for dig og danse fræk med dig, og så få opmærksomhed fra den pige, man gerne vil imponere. Har du tjekket din høje? Din der er skrevet? Nej, men der er en anden, der har skrevet. Nå, hvem er det? Julie! Det er bare en, der har svaret på den der automatbeskidte høje. Der, do you ever go to a supermarket just to eat the samples? Og så har hun svaret, never. Har glutenallergi og er vegetar, så der er sjældent noget for mig. Har du også men en ting er du, at du har skrevet? Så jeg, ja, det er også det, er det, jeg har skrevet. Jeg er også vegetar, og du er i byen i aften. Det har hun ikke svaret på endnu. Nå, okay. Du kan tit se, om folk er interesseret ved bare at kigge intens på dem i nogle sekunder, og så se, om de rykker sig eller sådan, eller sådan smiler tilbage eller sådan. Jeg synes også bare, det er rart, sådan, når man danser sådan, altså danse tæt og så kys til musikken. Der er bare et eller andet specielt over det, synes jeg. Så du skal helt sikkert have en god aften, hvor du sådan tænker, at du ser godt ud, og det kører for dig. Altså, så er dit scoringsgame helt klart meget bedre. Fordi så tror man på, at man kan score andre. Hvis man ligesom føler, at man er sexet selv. Altså, du kommer til at fremstå som en alkoholiker, jo. For tror jeg, at alkoholikerne er det sådan noget der. Ja, det er breezy. Okay, også sådan overdrivet på 5 minutter, ikke? Kører den bare ned. Nå. Det er sjovt. Hvem fik du med i går? Julia. Hvad fanden er det her for noget? Prøv at tænke, jeg skulle sige sådan, ja, jeg skal lige ud og hente noget. Og så kommer man ind med sådan en her. Prøv at tænke, hvis det dufter lidt dårligt dernede. Så siger man lige, jamen så finder jeg lige sådan en herfra. Så finder jeg lige chokolade duft frem. Skal man lige smage. Nej. Så man skulle bare have sådan noget gummi noget.
Ragodomer ikke smag normalt, hvis det er med smag? Spørg ikke mig om det. Hvis Pernille og jeg nu, sådan, da jeg kom hjem til hende dagen efter, vi havde været på Velia, der, ikke? Og det var jo der, hvor vi var sammen sådan for første gang. Mm. Og hvis hun havde hævet sådan her frem, ikke? Så havde jeg sådan der tænkt, hvad, for det første, hvad er det? Og for det andet, det der, det skal jeg ikke have nogen steder. Jeg ved ikke engang, hvad det bruges til. Skal du på snæs eller et eller andet? Nej, men altså, det er sådan... Slikkelap er sådan lidt... Det lyder bare mærkeligt. Prøv lige at gøre den på sexlinjen. Gør den på kvinder kan smitte hinanden. Der må vel stå noget om slikkelap, tror du? Jo. Sikker sex mellem kvinder. Der findes flere måder at beskytte sig på. For eksempel handsker. Handsker. Kondomer og slikkelammer. Finder vi lige nogle luffer frem. Kondomer og slikkelammer. Ej, det ville sgu være for mærkeligt. Nå. Ja. Der er næsten lige så stor risiko for at blive smittet med sexsygdomme, når to piger har sex, som når en kvinde og en mand har sex. Det kan man bare sige. Så det med, at vi bare går og tror, vi sådan der... Det kan jeg ikke forstå, at risikoen er lige så stor. Hashtag slikkelapper. Ej, jeg vil også lave sådan en bolletegn. Yeah. Råber slikkelapper. Ej, min søster har lige afspillet min snap igen.